Vi har solgt over 150.000 af den traditionelle kopgrill, Kop Premiere. Nu kommer vi med den nye. Der er mange, der har efterspurgt den. En Kop gas, som har de samme funktionaliteter. Det vil sige, at den har det med, at den ikke bliver varm på udvendig side. Den bruger minimal energi osv. Fordi mange gange så kører vi efter, hvor meget bruger en bil til at køre x antal kilometer. Der har vi så med sådan en gasgrill her, der har vi altså også lavet en af de mest økonomiske griller, som der er på markedet nu, hvor vi har en her, som skal køre på en flaske næsten 7 timer på sådan en lille traditionel gasflaske her. Den har de fuldstændig samme funktioner, som jeg sagde lige før. Har en brænder hernede. Kan de samme ting. Hvis I ser på den her, hvis jeg tager den anden fra, kan man se igen, vi har den der med. Har de samme ting. Så er det bare op til kunden selv at vælge. Hvis man nu synes, at man trænger til har en fra 2003, jamen så kan det være, at man vil prøve noget nyt traditionelt gas, fordi vi ved, at de fleste af dem går hen og køber gas lige i øjeblikket, gasgriller. Det er nemt, det er hurtigt, og man drejer simpelthen bare lige på knappen her, sætter den på max, holder knappen ned her, så trykker man en gang her, 2 gange gjorde jeg så, og sådan i gang. For